Hej alle sammen og velkommen til det engelske fodboldhjørne, hvor vi i dag kigger frem mod weekendens topopgør mellem Arsenal og Chelsea. Med os i dag, der har vi Mads Oddershede og Lasse René. Mads Oddershede, for at starte ud, er redaktør og administratør på Chelsea-fan.dk og har været Chelsea-fan siden 2005. Og næste gæst, det er som sagt Lasse René, som er skribent for Arsenal Danmark, den danske Arsenal-fanklub, og har været Arsenal-fan siden han kunne kravle. Først synes jeg lige, vi skal tage et kig på tabellen, hvor vi kan se, at Arsenal og Chelsea er placeret nummer 4 og 5. Arsenal har vundet deres seneste 3 Premier League-kampe, hvorimod at Chelsea har uafgjort den anden seneste og tabt den seneste. Men de ligger med lige mange point, og det er kun et mål mere til Arsenal, der har gjort forskellen i målscoren, og dermed ligger Arsenal altså over dem. For at starte med at høre, hvad synes I om den her sæson indtil videre for jeres to hold? Og lad os starte med dig, René. Altså, hvis du havde spurgt mig for efter kamp mod Leicester, så havde jeg sagt, at det har været en lidt forfærdelig sæsonstart. Men efter det, så er der jo kommet nogle nye spillertilgang til, at det er 3 kampe i streg, vi har vundet. Så nu vil jeg faktisk sige, at vi er godt tilfreds, og vi er på vej. Så der vil jeg sige thumbs up for indtil videre. Yes. Og så også, hvad tænker du om Chelsea start på den her sæson? Jeg tror, det er lige omvendt. Altså, hvis du havde spurgt mig efter 3 kampe, så havde jeg sagt, at det var en forrygende sæsonstart. Men nu her efter 5 kampe, så er det jo sådan lidt mere lunken. Altså, vi taber hjemme til Liverpool og så videre. Jeg er stadig rimelig fortrøstningsfuld, men har ikke helt samme optimisme, som jeg havde efter de 3 første sejre, vil jeg sige. Nej, okay. Arsenal og Chelsea har jo lavet en masse signings før sæsonen. Hvis vi starter med at tage et kig på Chelsea signings også, så har de jo hentet blandt andet Kante, David Luiz og Michy Batshuayi. Ja, sådan. Jeg tænker nok, du styr på. Hvad synes du om de signings, I har foretaget jer? Altså, jeg vil især gerne fremhæve N'Golo Kanté som et af de bedste køb i Premier League den her sommer, vil jeg sige. Han har virkelig været tiltrængt på den defensive midtbane, og han har virkelig gjort en forskel allerede fra start. Dertil kan man jo lægge, at han i gåseøjne kun har kostet 30 millioner pund. Det omkring, altså sådan cirka 300 millioner kroner, hvilket i 2016 er en slik for en spiller af hans kaliber, kan man sige. De andre signings, altså Batshuayi, Alonso, David Luiz, de mangler stadig lidt at bevise, kan man sige. Altså Luiz kender vi jo, men gjorde ikke nogen synderlig god figur mod Liverpool. Men et udmærket vindue endte det med at blive efter transfervinduet sidste dag, hvor vi altså hentede Alonso og Luiz, men ikke optimalt, vil jeg sige. Ja, jo tak. Og hvis vi hopper videre til Arsenal signings, så kom der en masse her i sidste ende i slutspurten. Det blev Granit Xhaka, Mustafi og Lucas Perez. Hvad tænker du om de 3 signings, Lasse? Altså, som udenbart vil jeg sige, at det er en forstærkning af alle 3 kæder. Der var meget snak omkring angriberpositionen, og det tog et stykke tid før der kom en, men udenbart vil jeg sige, at Perez er godkendt, mens at Mustafi og Xhaka virkelig tror jeg kommer til at gøre en stor forskel. Jeg tror for eksempel, hvis man kigger på Xhaka, nu snakkede Chelsea her om, at de har købt Kanté for en slik, og der tror jeg virkelig også, at vi har gjort et kup med Xhaka, hvor prisen også lå omkring de der 300 millioner. Det er jo bestemt tilfreds. Indkøbet af Mustafi gjorde helt sikkert, gav vinger lidt ekstra snor, tror jeg, hos de fleste fans. Så jeg tror helt sikkert, at jeg synes, det har været et rigtig godt køb indtil videre. Specielt de 3. Ja, så jo tak. Og du nævner jo selvfølgelig det med, at de netop har forstærket sig på samtlige dele af banen, både en forsvarsspiller, en midtbanespiller og en angrebsspiller. Hvis du kunne adde en mere til den her line-up, altså skulle det så være en angrebsspiller, en midtbanespiller eller en forsvarsspiller? Altså jeg vil sige, at vi har snart ikke mere plads på midtbanen. Midtbanefolk, så jeg vil bestemt ikke bare på midtbanen til noget nyt. Jeg tror, at forsvaret
ville være det, som jeg vil pege på, at skulle have noget mere forstærkning. Jeg synes, at angrebet vil folk nok nævne en topangriber, men jeg vil sige, at vi har nok offensiv kvalitet til skulle nok at få scoret målene. Men forsvaret, tænker jeg, det ville godt kunne skrues lidt højere op, hvis vi skulle have noget nyt. Jo, tak skal du have. Og skal vi hoppe videre, så er det jo, I skal komme med jeres bud på, hvem I tror bliver top 3 af London-klubberne i år. Og lad os starte med dig, Lasse. Hvordan ser din top 3 ud, og hvorfor gør den det? Altså, som det første vil jeg jo lægge Arsenal til at slutte de 2 andre. Ja. Og så var det var en del sværere mellem Chelsea og Tottenham. Tottenham gjorde det jo så godt sidste år, mens Chelsea var langt ude. Jeg tror, det bliver Chelsea i år. Jeg tror ikke, Tottenham fortsætter på samme niveau. Jeg tror ikke, de kommer til at skulle kæmpe bedre mesterskab. Nej. De kommer til at kæmpe om top 4. Men Arsenal slutter altid over dem, og så tror jeg, at Chelsea vil slutte over Tottenham. Så Arsenal, Chelsea og så Tottenham. Du virker meget sikker på Arsenal med det samme. Hvordan kan det egentlig være? Jeg tror og håber på, at det vil tage lidt tid før Conte og hans taktik igennem. Og så er man jo lidt... man er jo selv Arsenal-fan, men jeg synes, det virker til, at der er færre problemer i Arsenal, end der er i Chelsea. Jeg tror, at Chelsea har mere arbejde foran sig for at få ligesom, sammenspillet truppen, og der tror jeg, at Arsenal er lidt et skridt foran. Ja, tak. Og så hopper vi selvfølgelig videre til Chelsea's, Mads Oddersheds bud på en top 3 mellem London-klubberne. Hvordan ser de ud? Ja, den ser nok ikke lige sådan ud, eller det gør den ikke. Altså, hvis hjertet skal tale, så er Chelsea jo øverst af de 3 London-klubber. Jeg vil også sige, at Tottenham imponerede sidste sæson, og jeg har svært ved at se, hvordan de ikke bare skulle bygge på i den her sæson. Så jeg tror, det bliver rimelig close mellem Tottenham og Chelsea, og så tror jeg, at Arsenal stubler, som de plejer, på den ene eller den anden måde. Det plejer jo at være nogle skader til nøglespillere, der volder om problemer, og så skal de jo nok dumme sig på et eller andet tidspunkt. Så jeg tror, hvis jeg skal line den op, så må den hedde Chelsea, Tottenham, Arsenal. Ja. Så ja, vi tror begge to på jeres yndlingsklubber, og det er selvfølgelig også sådan, det skal være. Skal vi så kigge frem mod kampen, som jo er på lørdag, og snakke lidt om den. Hvem bliver det så de afgørende spillere? Hvem er det, der skal ud og sikre sejren til deres hold? Lad os starte med dig, Lasse. Så jeg har jo set lidt på statistikken, og siden vi flyttede til Emirates, der har vi jo kun vundet 2 kampe på Chelsea på hjemmebane. Og jeg tror at det, der kommer til at blive afgørende, er, om offensiven virker. Chelsea har haft utrolig godt fat i Wengers taktik. Så jeg tror, det der bliver afgørende er, om vi kan få nedbrudt det her Chelsea-hold, deres forsvar. Så det tror jeg bliver udfordringen, den nummer 1, som Arsenal skal komme over. Der er jo spillere som Costa og Sanchez og Mesut Özil, som også har fået en fin start på sæsonen. Skal vi så spørge dig, Mads også, hvem fra Chelsea skal så være de afgørende spillere? Du nævnte ham jo faktisk selv lige ved et uheld, kan man sige. Altså Diego Costa har brilleret fra start af i den her sæson, så jeg tror, at han bliver afgørende. Han er jo også mere end almindelig forhat blandt Arsenal-tilhængere, som jeg opfatter det i hvert fald. Altså han er jo før bragt sig jo noget ved at få en Arsenal-spiller udvist og sådan nogle ting. En forrygende spiller. Så jeg tror, at han bliver afgørende. Det er rigtigt, at Chelsea har en relativt god statistik på Emirates, og det har jo også tidligere været Drogba, Spitché og score en masse mål der. Så det tror jeg er vigtigt, at Diego Costa også kan føre videre. Men ellers så er det jo også defensiven, der kommer til at være rigtig afgørende. Altså David Luiz
skal jo spilles ind på holdet, kan man sige. Og det er jo især vigtigt, når Arsenal er så relativt dygtig offensivt, at defensivt netop ikke laver de her koncentrationsfejl, som vi så mod Liverpool 2 gange, som kostede 2 mål. Altså det ene med mere, hvad skal man sige, oplagt end det andet. Så jeg tror, det er lidt i begge ender selvfølgelig, men altså for at Chelsea ikke skal tabe, så må det være bagkæden, der er det vigtigste. Men hvis Chelsea skal vinde, så er det Diego Costa, der skal vise samme form, som han har gjort i de andre kampe. Jo, tak skal du have, Mads. Og videoen er ved at runde ud, men til sidst så er der jo selvfølgelig kampens resultat, som vi gerne vil have et bud på. Lasse, hvad bliver kampens resultat? Og det er svært. Altså, hvis du havde spurgt om træner, så kunne den sagtens blive 0-0 eller 1-0 i Chelsea's favør. Men jeg satser på, at med en ny Chelsea-træner, som stadig skal have taktikken på plads, så vil jeg måske skyde på, at så vil jeg håbe på, at Arsenal de vinder 2-1 og får nedbrudt det forsvar. Og hvem bliver så målscorerne? Målscorerne? Jeg forestiller mig, måske kan vi være heldige at få et straffespark for 4. kamp i træk nærmest. Cazorla kunne være mulig, men så tror jeg også, vi skal satse på, at det er Sanchez, som scorer målene for os. Yes. Og Mads Oddershed, hvad tror du kampen bliver? Jeg tror altså, det der først springer ind i hovedet på, det er sådan set 2-2. Altså jeg er ikke sikker på, at Chelsea vinder mod Arsenal i morgen. Netop på grund af deres defensiv, der ikke er prangende med David Luiz. John Terry er stadig ikke klar. Så jeg tror, at der kommer nogle mål, som vi kan hygge os med, men jeg er ikke sikker på, at det kun bliver i den rigtige ende, desværre. Og det var altså alt, vi havde for i dag. Jeg siger tusind tak til Lasse René og Mads Oddershed for deres fantastiske analyse af kampen og deres bud på resultatet og alt det. Må I begge to have en god sæson med hver jeres hold, og så bliver det spændende at se, hvem der selvfølgelig slutter højst. Det havde jo været jeres bud om. Tak fordi I så med i videoen, og vi ses i næste video. Bliver rykket ud i venstre side, og alle de andre spillere, fordi Carrick er så klog og så dygtig taktisk. Bagkæden, den har du ikke rørt ved.